Hej. Jeg har fået en opgave om, vi skal finde Diofans alder. Det vil sige, at vi skal finde X. Og vi har fået at vide, at hans søn er halvt så gammel som Diofant. Så beregner vi første halvdel af Diofants liv, hvor han ikke er gift. Og det er så hans ungdom, som er en sjettedel af hans liv. Og efter yderligere en 12. del fik han skæg. Og efter en 7. del mere blev han gift, og 5 år senere fik han en søn, der levede halvt så længe som ham. Og det giver så en 6. del plus en 12. del plus en 7. del, som giver i alt 11 28. del. Og det er så antal år. Og så skal man sige x gange 11 28. del. Og så laver man ligningen, hvor man tager Diofans ugifte liv plus de 5 år før han får en søn, plus de 4 år, der går til Diofant dør, som giver x hans alder. Det bliver så x gange 11 28. del plus 5, plus x, x i anden, eller x divideret med 2, plus 4. Og så skal vi reducere ligningen 11 28. del gange x plus en halv x plus 9. Og så bruger vi så solve-funktionen i Mabel, og det bliver så solve, parentes 11 28. del gange x plus en halv x plus 9 er lige x, x, og det giver så 80.